Ja, 1, 2, 3. Spiller en helt nyt nummer for jer. Det har vi jo spillet. Vi har spillet nogle stykker nye numre. Og det vil vi jo nok blive ved med. Fordi det er jo Kelly, der spiller de gamle. Selv når nogen, der elsker det der nostalgi der, så er det også rart at få lov til at slippe fortiden og komme videre. Okay. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvordan det starter. Tættet rum, skråt har samlet sig til en metalplanet. På jorden skramler dagen jo et afsted, som et piskeris i en skål møtrikker. Nanopartikler danner en tåget, perspektivet sløret for kloget år. Regn på vores gamma-effekt. Motororganisk, en helt ny slægt. Materialistisk mangfoldighed. Den ideelle rodebutik, sexet spaghetti. Materialistisk mangfoldighed. Den ideelle rodebutik, sexet spaghetti. Tak skal I have. Tak.